Godmorgen, Pia. Godmorgen. Så har vi mødet her. Ja, jeg skal lige være sikker på, at vi har alle. Cecilie, du er Johannes primære SSH'er. Ja. Og SSA'er og SSH. Ja. Så kan vi starte med punkt 1, som jo er Johannes. Ja. Vil du lægge ud? Jamen det kan jeg godt. Jeg har efter et par besøg hos Johannes, super sød gammel mand, det er hvad det er, men i hvert fald observeret, at han er begyndt at blive mere ensom, og hans diabetes begrænser ham i at gøre nogle ting, som han måske har lyst til. Han savner at komme lidt mere ud, og han får ikke så meget besøg mere af hans nabo Søren. Så er der nogle ting, jeg tænker, vi kunne byde ind med, så han kommer lidt mere ud for døren og får lidt mere gang i benene og sådan lidt. Mm. Jamen, altså vi kan jo starte med at lave en handleplan, hvor vi ligesom sikrer os, at det, både hans behov og hans ønsker, de bliver tilgodeset. Mm. Altså kunne vi lave en handleplan, hvor at helhedsaktivet og indsats der bliver styrket, og hvor vi får koordineret indsatsen mellem altså de forskellige ressourcer og få udnyttet altså det vi har til rådighed her i centret også. Mm. Ja. Hvor tænker I, vi starter så? Altså jeg tænker, at vi starter på kosten. Fordi han har lagt en pille ud og sådan noget. Og det vil højst sandsynligt også hjælpe på længere sigt, hvis han tager sig lidt og hjælpe på en gang besværet, som han har, ikke? Ja. Så ja. Ja. Men så tænker jeg prøver at få ansøgt om en bevilling til en diætist, som kan komme ud til Johannes. Men jeg synes stadig, at vi skal lægge vægt på hans livskvalitet, ikke? Ja. Selvfølgelig. Men hvis vi nu for eksempel går i gang med at lave den her handleplan, ikke? Altså der er nogle ting, vi skal være opmærksom på. For det første, kan Johannes være en aktiv del af den her proces? Ja, det vil jeg langt med noget, det kan. Okay. Hvad med målet? Altså skal vi bare sætte som mål i første omgang, at han skal kunne komme ind til Søren? Altså jeg tænker sådan noget, hvad kan han selv og sådan noget, altså. Fordi det er jo også begrænset, hvad han kan selv, fordi han har jo fortalt mig, det ved jeg jo ikke, men han har fortalt mig, at hans ben gør ondt. Så ja, det gør til det meget ondt. Så derfor så er det jo også begrænset, hvad han lige selv kan gøre. Så det første spørgsmål er jo, hvad kan du selv gøre? Og så kan vi tage den derfra stille og roligt. Ja, der tænker jeg i forhold til, at han siger, at hans ben gør ondt, der kunne man jo eventuelt få en fysioterapeut ud, som kunne lave nogle øvelser med ham, noget og få løsnet hans led op, hvis han har siddet meget stille, og altså ligesom for at hjælpe ham lidt med hans gang også, så ikke han står med det selv. Ja, det kan vi sagtens. Det tror jeg ikke er umuligt. Er der nogle andre ting, I tænker, vi skal være ops på? Er der rygning, alkohol, nogle andre sygdomme? Han ryger ikke. Han kan godt lide en øl til maden. Men det der med diabetes, altså han har jo diabetes og sådan noget, så det kunne være en diætist, måske skulle komme ind over, men det kan godt være, at han er lidt skeptisk med det. Fordi der er måske bange for, at de går ind og råder for meget ved maden. Godt tænkt. Ja. Men altså, hvis vi nu får gennemført det med diætist, altså, der kan vi jo ligesom mest slå på det med diabetesen, for ligesom at få bevilling til at gå igennem. Ja. Men hvis vi så samtidig også får det med fysen og sådan noget, altså, så ender det jo faktisk med, at det går op i en højere enhed ved hele. Ja. Men altså tænker I, Johannes han egentlig overhovedet gider med til det her? Det er jeg helt sikker på, at han gerne vil. Han skal nok bare lige overtale lidt mere med det der diætist, på grund af, at han er bange for, at de berømmer lidt for meget med noget, tror jeg. Han kan jo godt, som sagt, han skal jo stadig have lov til at drikke sin øl og sådan noget, men det er jo, der ved vi jo, hvordan og hvorledes de går ind og ligesom også hører på hans behov og, sådan, og laver noget ud derfra. Okay. Så tænker jeg, at til næste møde om en uges tid, så får jeg lige undersøgt med en diætist og en fyse, om de kan komme ud. Og hvis du så, Cecilie, gider at lave sådan en lidt overordnet plan for ude i teamet, hvad der skal gøres der, så jeg vil orientere ham om det her møde, vi har haft. Og så overveje de næste 3 måneder om at foreslå nogle små gåture, eller motivere ham til generelt mere bevægelse, også i hjemmet, ikke? Og så bruge som kortmål, at vi prøver, at han måske også besøger ham Søren, nu hvor Søren ikke besøger så meget ham, og så på langsigtet mål, han måske kommer tilbage på det der Old Boys fodbold,
Okay. også interesserer sig for, ikke? Mm. Ja, så ellers så selvfølgelig skal vi have snakket med Johannes om, hvad han kan magte, og hvad det er, der holder ham tilbage, altså begrænsninger. Så ja. Det lyder super godt. Hvis du så bare gider arbejde videre med det. Ja. Er det muligt, at vi så kan gå videre til næste punkt på dagsordenen nu? Jeg tænker, jeg får at vide, måske på en kort pause, inden vi fortsætter. Ja. Lad os gøre det. Jo.